ladies and gentlemen. We have a little bit of information about your flight to Fort Lauderdale. The flight is right now at the hangar and making a test. So we are right now waiting for the flight to arrive. It should arrive soon here at the gate. Kig dig ud af vinduet, manden. Okay, the flight is here already. Denne film er optaget i perioden fra torsdag den 18. oktober til torsdag den 25. oktober 2018, hvor jeg og min kone Tina er på en ferierejse til Miami. Det når faktisk at blive fredag den 26. oktober, inden vi er tilbage til Kastrup Lufthavn igen. Det er første gang, vi har været i Miami, og vi har indlogeret os her på Hotel Lexington, som ligger direkte ud til Miami Beach. Der er sådan en lille låge, man kan åbne inden for hotellets pool- og haveområde, og så kommer man ud til en lang gangsti og løbesti, der går langs med hele Miami Beach. Vi har været stykke ned ad stien, og den ser ud til at være flere kilometer lang. Vi skal på nogle forskellige ture. Vi skal selvfølgelig ind til downtown Miami, og vi skal ud og sejle i Miami Bay. Og vi skal også på sådan en tur i sumpen med en såkaldt airboat, som er sådan en fladbundet båd med en stor propel, som driver båden frem. Så det bliver spændende at se, hvad Miami har at byde på. På Collins Avenue, umiddelbart foran vores hotel, har Miami Beach Trolley et stoppested. De ligner gamle sporvogne, men det er nogle busser, som er gratis at køre med. Der er fire linjer, som dækker det meste af Miami Beach-området. Vi kører en tur med den linje, der hedder Collins Express, og som kører på Collins Avenue, der nærmest må betegnes som hovedgaden her på Miami Beach. Den følger stranden et meget langt stykke. Okay.
Det er i dag lørdag den 20. oktober 2018, og dermed vores rejses tredje dag. Jeg har hjemmefra bestilt en udflugt, der både inkluderer en tur med en dobbeltdækkerbus og en sejltur. Ture med dobbeltdækkerbusser som denne har vi prøvet rigtig mange gange, når vi er på besøg i større byer. Det er en god måde at opleve det hele fra heroppe fra øverste dæk. Og det er rart at få lidt vind og lidt luft i dag, for det er en meget varm dag. Turen starter i South Beach, som er den sydlige del af Miami Beach. Miami-området består af selve Miami by med bycentrummet Miami Downtown. Det ligger på det amerikanske fastland. Umiddelbart udenfor ligger der flere bebyggede øer, hvoraf Miami Beach er den største af øerne, og det er en meget aflang ø. Øerne er forbundet med hinanden og til fastlandet med talrige broer. Bussens guide fortæller lidt om byens historie, der faktisk går ret langt tilbage. I mere end 1000 år var området befolket af Tequitas-stammen. De første europæere kom hertil i 1566, og det var spanjolerne, der kom hertil som de første, og kort efter byggede en missionsstation på stedet. Miami er den eneste større by i USA, der er udtænkt af en kvinde. Og det var den velhavende citrusproducent Julia Tuttle, som levede her i slutningen af 1800-tallet. Miami blev officielt til en by den 28. juli 1896 med en befolkning på lidt over 300 mennesker. Miami oplevede især en stor opblomstring og befolkningstilvækst i 1920'erne. Miami spillede en vigtig rolle under 2. verdenskrig i krigen mod de tyske ubåde og var også med til at udvide befolkningen. I 1959 kom Fidel Castro til magten på Cuba, og mange cubanere søgte tilflugt her i Miami. Og bydelen Little Havana blev skabt, og her gør vi et ophold på vores rundtur. Vi besøger en dominoklub, en cigarforretning og en café, der byder på cubansk kaffe, som er en form for espresso. På dette tidspunkt, hvor vi besøger Miami-området i år 2018, er befolkningstallet over 5,5 million indbyggere. Cafecito cubano. Vores bustur fortsætter fra Little Havana i retning mod Miami Downtown. Og her slutter vores tur i dobbeltdækkerbus for denne gang, tæt med Miami Freedom Tower. Midt i Miami Downtown ligger der en lille havn og shoppingområdet Bayside. Vi har en time her, inden vi skal ud på vores sejltur. Klokken 20 minutter over 12 sejler vi ud fra den lille havn i downtown Miami. Vi skal ud på en 2 timers lang sejltur i Miami Bay. Vi skal under mange af de store broer og rundt om flere af øerne.
and then wind. Two people running, the little first person, and she says, wow, let's try that with a little more enthusiasm. Three people, so the rest of you are living your best lives. Solamente dos personas, el resto de ustedes están en different places y pueden ganar viajes a 4,000 diferentes lugares, incluyendo. Vi bliver ret hurtigt klar over, at sejlturen også er en ret god måde at opleve Miami på. Man ser det hele på en anden måde herude fra vandet. Vi kommer på dagens sejltur forbi rigtig mange privatboliger, der er bygget direkte ud til vandet. Selvom vi godt ved, at der bor mange rige og velstående mennesker i dette område, er vi alligevel lidt forbavset over så mange flotte huse, vi ser på dagens tur. Vi kommer nok forbi de første 1000 ejendomme, der mere må betegnes som mini-slotte eller mini-paladser, mere end der er tale om villaer. Og vi kan heller ikke huske, at vi tidligere har været et sted, hvor der er så mange private både og yachts som her i Miami-området. Hverken området omkring Monaco og den franske Riviera, eller Dubai, hvor vi også har været flere gange, kan måle sig med alle de både, vi ser her i Miami. Vi ser bådene overalt i de mange små marinaer, der er rundt i området, og nogle ligger direkte ud for privatboliger. After being released from Alcatraz, and it's on sale for $16 million. And I'm a mafioso muy honesto. Guiden på vores båd fortæller om de mennesker, der bor i de store privatejendomme, vi sejler forbi. En del af dem er kendte mennesker fra underholdningsindustrien, popsanger eller skuespillere. Et enkelt hus, der ligger på Star Island, skiller sig ud. Udover at det er et af områdets største og dyreste huse, så ejes det ikke af en person fra underholdningsindustrien. Men af dr. Philip Frost, som var med til at opfinde lægemidlet Viagra. På øen Fisher Island ser vi nogle af de dyreste boliger i Miami-området, hvis man ønsker at bo i lejlighed og ikke i en villa. Og det er til trods for, at øen ikke er forbundet med en bro til omverdenen, og kun kan tilgås med helikopter eller båd. Dette bliver noget af det sidste, vi ser på dagens sejltur, inden vi igen vender tilbage til den lille havn i downtown Miami. Det er i dag søndag den 21. oktober 2018, og dermed vores rejses fjerde dag.
og det er i dag, vi skal på en airboat-tur rundt i sumpområdet Everglades. Your reservation is for 11 o'clock, yes, correct? Yes, that's right, yeah. Okay, so we'll be there at in about a half an hour. So. Yes, it's fine. Man skal ikke ret langt uden for Miami, før man kommer til nationalparken og sumpområdet Everglades, der nærmest omkranser byen. Der er en del firmaer, der arrangerer ture med de såkaldte airboats, der er fladbundet både, der bliver drevet frem af store propeller. De fleste af bådene er beregnet til en 6-8 mennesker ad gangen, men der er også større både med 15 og helt op til 20 mennesker ad gangen. Jeg har fundet et sted, der arrangerer private ture. Så på dagens tur er det kun mig og Tina, der skal afsted med bådføreren kaptajn Victor. Nationalparken Everglades er ikke som de fleste amerikanske nationalparker. Der er ingen høje bjerge eller dybe kløfter. Det er et helt fladt land med sump og sivgræs lige så langt øjet rækker. Og fra parkeringspladsen, hvor turen starter, kan det umiddelbart se lidt kedeligt ud. Men skinnet bedrager. Everglades er en naturperle med et meget rigt dyreliv og et meget rigt planteliv. Selv de højst beliggende steder befinder sig kun ganske få meter over havets overflade. Det meste af vandet her i Everglades kommer fra den store Okeechobee-sø, der ligger inde i det centrale Florida. Vandet løber langsomt, men konstant gennem sumpen, inden det løber ud i den meksikanske golf. Store landbrugsområder og afvanding af sumpen for at skaffe drikkevand til de konstant voksende byområder omkring Miami og Fort Lauderdale har ikke gavnet sumpområdet. Og det har gjort, at vandstrømmen gennem sumpen ikke er så meget, som det tidligere har været. Hvis ikke man gør en reel indsats for at vende udviklingen, er der en reel fare for, at sumpen udtørrer og vil forsvinde. Det er første gang, at vi prøver at sejle med en airboat, og man bliver lidt imponeret af, hvor hurtigt den sejler, og hvor let den går gennem siv og andre forhindringer. Men den støjer temmelig meget, nærmest som en helikopter. Vi gør flere ophold undervejs, og kaptajn Victor slukker for motoren, så han kan fortælle om dyre- og plantelivet, som vi ser. Morning glories. Okay. The purple ones are called thicker weed. Okay. Thank you.
this area here, yeah, get into the alligator holes, and then we're going to go into the open grass, and we'll tell you more about the Everglades there, okay? Yeah. Any questions? No. It's fine. Right underwater, mm-hmm. I mean not underwater, I mean under the trees. Yeah. Da vi sejlede afsted, tænkte jeg, at vi skulle være ret heldige for at se en alligator. Men det var ikke længe før, at kaptajn Victor får øje på den første. Og man må sige, at han er ret god til at spotte dem. Selvom han siger, at der er en på vej mod os, så var det lidt før, at jeg og Tina får øje på den. See, alligators are good swimmers. Yeah. They only use the tails to swim. Mm. And fast runners too. Yeah. On land, an alligator can run 0 to 35 miles. Hi, beautiful. Shit. How do you hear all this? Anyway, and then all the fish in the open grass are going to move into this area. And all the alligators are leaving this area. They're running out of water, they're moving to this area. So this place will be full of alligators. Det er sjovt, den der nakker æde, ikke, med ham kokken der og Jørgen der, ikke? Ja. De sejlede rundt i timevis. Kan du ikke huske det? Jo. Hvor de skulle finde sådan en alligator, og så sejlede vi bare lige herud til andre med det samme. Ja, det er den altså. Gallinus. There you go. Look at the babies going in the water, sir. It moved right there. So that'll be beautiful. See, that's a couple. Yeah. See? A wasp? This is for the bee? Yeah, they're just like wasps. Yeah, that's the type of bee. Yeah. Okay. Yeah. Det var da helt sindssygt, alt det dyreliv, der er her, på det her sted her. Er det ikke bare helt vildt, de fisk? Det er det altså. Og så kommer fuglen gående lige hen til dig? Ja. Okay. Any questions, sir? No. Thank you.
Den lille alligator, vi møder her, anslår kaptajn Victor til at være omkring 2 år gammel. Will be here, the fish and the birds will be here, so they yeah. have, it's like having a refrigerator at home. Yeah. Prøv at se, de mange små fisk der også er der. Ja. Yeah. Oh. Yeah. If you need water, just help yourself over here, okay? Because it gets hot over here when we stop. When we're moving, it's okay. Yeah. And this beautiful little box, I don't know what they are, but they're lovely, and they always come and land on you. See? Oh. Oh. But anyway, like I was saying, you notice the alligators are not green. Yeah. I don't know who was the first person that painted the green, because all throughout the world... There you got a collection of flowers there on the branch, on the leaf. And right here we got... they show you orchids, they show you... But they show you a different part of the Everglades. Yeah. Yeah, but like I said... Before it gets dark, this gets full of birds. Oh. And there's no leaves on the trees because the trees will lose the leaves. Yeah. Because of the winter. Yeah. So what happens is, you can actually put a hammock and go to sleep there. Just don't fall in the water. Oh. Vi kommer forbi et sted, hvor der er en høj koncentration af metangas ophobet i bunden af sumpen. Når vores båd laver uro i vandet, stiger metangassen op til overfladen i form af store bobler. En fantastisk tur i sumpen, og nationalparken Everglades er ved at være slut, og vores chauffør venter på os på parkeringspladsen. Vi synes, det er lidt for tidligt at tage tilbage til hotellet, så hun kører os ind til downtown Miami og indkøbsområdet Bayside. Det er i dag mandag den 22. oktober og vores rejses 5. dag. Efter nogle meget aktive dage med udflugter, står dagen i dag alene på afslapning på hotellet.
Om aftenen går vi en tur i nabolaget omkring vores hotel. Det er i dag tirsdag den 23. oktober 2018, og dermed vores rejses 6. dag. Vi er i dag kørt ind til området South Beach, som er den sydlige del af Miami Beach, og hvor der er et indkøbsområde, som Tina gerne vil se nærmere på. Men det er også et flot område med mange fine bygninger og parker. Nå, det begyndte at sprøjte. Ja. Hold da op. Jeg kan måde bag. Ja, måde af. Tina får købt flere gode ting på vores tur til South Beach, og over middag er vi tilbage på vores hotel igen. Det er i dag onsdag den 24. oktober 2018, og dermed vores rejses 7. dag. Og vi kører i dag en tur ind til Miami Beach Botaniske Have. I forhold til mange af de botaniske haver, vi efterhånden har set rundt i verden, så er den botaniske have her i Miami Beach ikke særlig stor. Alligevel er der en del specielle og flotte blomster, planter og træer, så vi synes bestemt, at haven er et besøg værd. Ja, de er kæmpe store. Big size. Vi ser, vi har 25 cm i pinden af mig. Den botaniske have er af nyere dato. Der har tidligere ligget både et havecenter og et offentligt parkanlæg, men som gik mere og mere i forfald. Blandt andet hjulpet på vej af nogle meget voldsomme og ødelæggende orkaner. I 1996 begynder man igen at rette op på tingene, og man skaber den nuværende Miami Beach Botaniske Have.
lamper på palmerne, som ikke bare. Ikke ret langt fra den botaniske haves udgang ligger der en afdeling af Macy's. Det er en af de største varehuskæder i USA, ja faktisk i hele verden, så det skal Tina selvfølgelig se nærmere på. Det er vores sidste aften i Miami, og det har i mange år været en tradition, at vi tager ud og spiser en god middag den sidste aften, når vi er på ferie. Da det først og fremmest handler om, at vi skal have det hyggeligt, har jeg valgt ikke at filme video her, men kun at tage nogle almindelige billeder. Og det har faktisk været lidt vanskeligt at vælge en restaurant, for der er temmelig mange gourmet- og Michelin-restauranter her på Miami. Men vi valgte restauranten STK, som ligger i South Beach-området, ikke så langt fra vores hotel. Og den levede fuldt ud op til vores forventninger. Det er i dag torsdag den 25. oktober 2018. Vi har i dag brugt dagen på at slappe af og pakke vores ting, og vi er nu på vej til lufthavnen. Vores fly afgår fra Fort Lauderdale kl. 21.00 med direkte flyvning til Kastrup. En fantastisk ferie i Miami er slut for denne gang.